Velkommen til FN-byen. Mit navn er Karen Hækkerup. Jeg er generalsekretær i UNICEF Danmark. Og jeg hedder Kasper Kanstrup, og jeg er vice President i Legofonden. Kasper og jeg, vi har sat en anden stævne her i dag, fordi vi har noget rigtig vigtigt, vi gerne vil dele med jer. Vi laver nu et nyt kapitel i vores partnerskab, som handler om at hjælpe endnu flere børn til at udvikle sig gennem leg og læring. Lige præcis. Og vi ved jo, at leg og barndommen, det går hånd i hånd. Men forskningen viser også, at leg er essentiel i forhold til barnets udvikling, til barnets trivsel og til barnets læring. Vi ved bare også, at der er rigtig mange børn, der ikke vokser op et sted, hvor de har mulighed for at lege. Det kan være, at de vokser op i en konfliktzone, men det kan også være, at de sådan bare er i en kultur, hvor der ikke rigtig har været tradition for, og et blik for, hvor vigtigt det egentlig er som et pædagogisk redskab at udvikle sig gennem leg og læring. Så det vi vil med vores nye partnerskab, det er at sørge for, at uanset om man vokser op i Danmark eller i Sydafrika, så skal man have lov til at udvikle sig gennem leg og læring. Ja, og vi ved, at kompetencerne som læring gennem leg, det bringer, det kan både bruges i barndommen, og gennem hele voksenlivet. Derfor vil vi sikre os, at vi går ud og oplyser om vigtigheden af læring gennem leg. Vi vil sikre os, at vi kan muliggøre, at det faktisk kan finde sted. Og endelig så vil vi støtte og opbygge kapacitet i forældre, i fagpersoner og i regeringer, for at der skabes rum til, at netop leg og læring og kreativitet kan udfoldes og trives. Vores nye store partnerskab kommer i første omgang til at komme børn til gode, som vokser op i Serbien, i Zambia og i Sydafrika. Men på sigt er det muligheden for, at vi kan hjælpe endnu flere børn. Lige nøjagtigt. Og det er trods alt det vigtigste her i alt. Nemlig de tusindvis af børn, hvor vi vil bringe leg og læring til. Men vi har også en mulighed for at stadigvæk at blive klogere på den tidlige udvikling hos børn, og samtidig med, hvad legen kan gøre for den. Nu tager vi hul på det nye kapitel, og vi glæder os.